Goddag og velkommen hos Vindor. Og tak fordi de vil tage den tid, den lige tager kort at forklare, hvad det er, I sælger. Det første, jeg vil vise jer, er trævinduerne. Her har vi et trævindue lavet i kernetræ med 5 års garanti. Skrå bundfalds. Dette trævindue får selvfølgelig også som et mahognyvindue. Og den videre udvikling af det her er jo egentlig også, at man kan få det som træaluvindue. Det vil sige udvendig aluminium med en isolator i. Og stadigvæk, hårdt træ indvendigt. Men så kan man så få plads til også at lave en trelagsrude. Alt sammen til nogle priser, der er til at forstå, i en kvalitet, som gælder 5 år, og som er til at betale. Så har vi pladsvinduerne. Og pladsvinduerne er et kapitel for sig selv. Her har vi den traditionelle 70 mm karm, som lever op til de normale krav. Her har vi den i den udvidede udgave, hvor man erstatter et eksisterende trævindue med pladsvindue, så behøver man ikke at dække af. Og så de klassiske nye, hvor man egentlig har noget, der ligner et trævindue. Læg mærke til den flade profil og også en flade profil udvendig. Jeg glemte lige at sige, at de 2 første var lavet med drejekip. Og de her kan selvfølgelig også laves med trelagsglas. Og for lige at blive i den der højisolerende del, der er der kommet et vindue her med 9 kammer og 9 cm bred og afisolering af det jern og armering, der ligger i den, hvor man også kan sætte trelagsglas i. Der er vi helt oppe i en klasse, der hedder passivhus, hvor man egentlig har en så høj isoleringsværdi og får som drejekipvindue. Jeg skal lige sige, med drejekipvinduerne er der også den fordel, at man kan lave skodder foran, således at man kan lave teorisikring, og selvfølgelig kan man lave alle former for glas, også med panserglas og deslignende. Med hensyn til plastdørene, så er det således, at de er lavet ekstra stærke. Man har et plat bundstykke, man har afisoleret, således man ikke får kondens ind, men så ligger der faktisk et 6 mm jern, som gør, at det hele er så forstærket. Ja, alt er lige 5 års garanti til priser. Så har vi afdelingen for holdedøre og store facadeåbninger. Der er ingen tvivl om, at der er et kæmpe behov for at kunne komme ud, når solen skinner. Og her har vi så en løsning, hvor man kan helt op til 10 meter kan få åbnet. Det vi har her er meget specifikt godt, fordi det kører i bunden. Og det vil jeg vise jer lige om et øjeblik, hvad der egentlig er essensen af det. Men allerførst vil jeg lige fortælle lidt om, hvad det fås i. Det fås i selvfølgelig træ, selvfølgelig også mahogny, og i plast, og i aluminium, og i træ. Nu vil jeg lige vise jer, hvordan det fungerer. Det her er så en dør, der virker som indgangsdør, man kan sætte lås i, og så kan man lukke resten op. Det er så bare et eksempel, fordi man kunne sagtens have haft de alle 3 døre til at køre en side, eller det hele til en side, eller dobbelt. Men her kommer så essensen af lige nøjagtigt bundstykket, der kan ned. Og her har vi bundstykket, og det er det geniale ved systemet. Tingene kører i bunden. Vi kan nedstøtte det, så man får en plan gennemgang, samtidig med, at der ikke noget, som egentlig gør, at overliggeren den giver sig. Tingene står på bunden i et lukket kuglesystem. Og det kører bare. Det virker bare. Så har vi et system, vi kalder skydedør til udvendig brug. Et kraftigt aluminiumsprofil, hvor man op til 6 meter kan køre dørene fra til. De fås med enkeltlagsglas eller med termoglas. Andre farver end den naturfarve og den hvide kan også laves efter bestilling. Med hensyn til foldedørene, som fås i mange afskygninger, træ og mahogny og plast og træalu og aluminium, så har vi simpelthen bare markedets bedste. Bundkørte, lave bundstykker, og det virker bare. Og det nye design på SL82 og SL68 gør jo, at vi har noget, der er meget højt isolerende. Kom bare nærmere.